Hej, så står jeg her på Speakers Club igen. Det er simpelthen fantastisk at kunne komme herhen en gang om måneden for nærmest ingen penge og møde de mest vidunderlige mennesker. Altså, så vidunderligt. I dag var Mara Gleeson og Michael Neal her og tale om, hvordan vi alle sammen indeni trækker på en helt exceptionel og uendelig, uudtømmelig kilde af fantastiskhed og gode idéer og geni, som i virkeligheden, hvis vi giver det lov, skinner igennem. Jeg var så glad for at komme lige præcis i dag også, fordi jeg fik lejlighed til at stille et meget vigtigt spørgsmål, som jeg har gået og tumlet med netop om alle kan være lykkelige. Altså kan alle det være, hvis nu man har haft en rigtig dårlig barndom, hvis man har været offer for misbrug, har oplevet traumatiserende ting i sit liv i meget stærk grad. Hvad hvis man er svagt deprimeret, skizofren, har psykiske lidelser? Der får man jo at vide, at man er skadet. Jeg har enormt svært ved at tro på det, men jeg havde brug for også at høre deres oplevelse. Og det, de begge to siger, det var så fantastisk at høre, det er, at de oplever ikke bare 1 eller 2 eller 10, men 100 af der hundredvis af mennesker, som har oplevet de værste ting og har været helt nede i kulkælderen og været på selvmordets rand. Og alligevel nu tillader deres lys at skinne og rent faktisk har det godt. Og derfor er jeg så glad for nu at kunne sige med ro i sindet, hvad jeg altid har vidst, det er, at alle kan blive lykkelige, også dig. Og hvis du har det svært, så kan du altid finde lyset i dig. Og en af måderne at gøre det på, det er at vælge en god gruppe af mennesker at være sammen med. For eksempel Speakers Club.